er frække godt. Så kan man lægge sådan en her oven på spejlholderen, og så suger den ind i skrupperne derude her. Okay. Ja. Det er ikke højt lidt også. Og den der. Ja, ja. Den fint. Og den nok. Ja, ja. Så er det nu, vi skal have bordet ud af apparatet. Jeg skal da tage noget med, inden det falder ned. Ja, det er det. Ja, det er det.